Velkommen. Som I kan se, så står der nogle lys ved siden af mig. Og det skyldes, at jeg, i modsætning til mange andre mennesker, så vælger jeg at mindes mine kære, som er gået bort ved at tage ud i naturen og tænde lys. Det er det, jeg har været i gang med i dag. Så jeg vil lige benytte lejligheden til at sætte liv til alle sammen på egen loft. Tak for at I gider at følge vores eventyr. Også selvom det ikke er storslået episke eventyr hver gang. Mig og min makker, vi glæder os rigtig, rigtig meget til at komme i gang med et nyt år. Med nye projekter, som I selvfølgelig kan få lov at følge her på kanalen. Jeg har været til julefrokost med Outside, og jeg har vundet den her fantastiske Petromax-kop. Jeg har også fået en til min marker, så dem kommer I til at se rigtig meget mere til i de kommende videoer. Skål. Det er den 24. december. Og vejrudsigten byder på snevejr. Vejr byder den også på 8 grader plus. Det betyder, at hele lortet falder som regn. Så der er ikke meget julevejr over det. Det er også derfor, vi sidder herinde. Og jeg har selvfølgelig glemt at tage en lanterne, men det er derfor, det er det mere. Jeg håber, I kan tænke jer til lyset. Det kommer der meget mere af til sommer. Vi har lige overstået vintersolvejr her den 21. Så nu skulle vi meget gerne gå lysere tider i møde. Både i praktisk og i overført betydning. Så nu er jeg ved at komme videre, så jeg kan nå at redigere det her julekort til jer alle sammen, inden jeg skal ud og holde jul med mine kære, som stadig er. Så på vejen af Lost in Asia, så må I alle sammen have en rigtig glædelig jul med alle dem, I holder af. Vi ses på den anden side af julen. Tak fordi I kigger med. Tak fordi I følger planen. Vi sætter stor pris på det. Og vi glæder os til at vise jer meget mere i den tid, der kommer.